Det er måske for aller sidste gang, jeg kan byde jer velkommen til Top 100 Rewards. Jeg håber ikke det sidste gang, men jeg ved ikke, om det er sidste gang. Måske, hvis der ikke er Team of the Season i Rewards i næste uge, så er det sidste gang. Men i dag, der skal jeg åbne fra Joe from Denmark og Carl Emil fra AGF. Eller, altså, Joe hedder Joe from Denmark, skal lige siges. Carl Emil spiller sig bare i AGF. Ja, to gange Top 100 Rewards på programmet. Forhåbentlig nogle gode playpicks, nogle gode pakker. Og forhåbentlig ikke sidste Rewards, vi skal åbne i år for andre. Jeg ved det ikke. Der vil selvfølgelig være link til deres sociale i beskrivelsen. I hvert fald deres Twitter, og så Joe han får også lige hans Twitch ind. For Joe streamer rent faktisk en gang imellem, så det skal I ikke snydes for at se. Link til det hele i beskrivelsen, og lad os hoppe i gang med de her top 100 rewards, og lad os håbe på noget godt. Vi starter ind på Joes account. Det er blevet top 100 fra Joe from Denmark. Han blev nummer 49 i verden. Kom nu, så er der ekstra play. Ja, det burde være ekstra play, ikke? Lune tider for Joe, en spiller vi nok også godt kan forvente at se i en potentiel sæson 3 i Superliga. Men nok om det, nu er det først tid til en spiller, der nok gerne vil have forbedret sit hold op til Foot Live. Vi kigger lige på holdet efter de her playpicks. Lad os stadigvæk lige meget hvad, jeg ved hvis jeg hiver Mbappe og Ronaldo sådan noget hjem, så burde det forbedre holdet. Jeg ved måske ikke hvor godt hold Joe han har, men det var godt nok til at sikre ham. Jeg tænker 29, når der er top 50. I don't know, lad os se. Første spiller, det betyder snart at få nogle gode playpicks i top 100. Og jeg snakker ikke Salah, okay, jeg snakker heller ikke Parejo. Jeg synes, det er noget tid siden, vi har hævet nogle gode spillere hjem. Sterling, Pepe, sådan gode indskifter og sådan noget. Men ellers, så er det meget sådan noget oblak, trap, sommer. Her, SBC, tappen, broben der i. Ikke spillere, der går på holdet. Og det er jo ikke så godt, kan man sige. Så trækende, de spiller rimelig mange kampe, de vinder rimelig mange kampe, og de får bare ikke gode spillere. Som I nok godt kan se. Schulz, jeg har et godt kort, okay. Han er stadig en af de bedste venstrebacks, jeg har prøvet i år. Men det betyder ikke, en pro-spiller gider jeg her, men pro-spiller vil gerne have Allison. Det tror jeg ikke, de gider, men de har ikke noget valg. Okay, jeg ved ikke, hvornår jeg sidst har set sådan en spiller, der kunne gå på et pro-hold i playerpicks. Jeg må være helt ærlig, jeg kan ikke huske, hvornår det sidst er sket. Det sker ikke for os i dag. Vi får en masse spillere. Jeg tænker, Joe han bare fyrer ind en masse SBC'er. Og vi fyrer dem i hvert fald bare til klubben. Og så er det tid til at kigge på et hold. Kom så, Joe. Hvad har du op til Foot Live? Han har underkøbet fyret points ind, så han er desperat. Jeg ved ikke, om det er til FIFA 20, det kan også være. Han mangler Neymar Carnival, Ellers er resten egentlig fint nok. Men ja, når det ikke er touch Neymar, der er prioriteten, så ved man godt, at coinsene, det er stramme tider. Men jo, der selvfølgelig skal spille Foot Live den 24. som jeg ser frem til og skal være en del af. Lad os håbe, vi kan hjælpe Joe med at få de der coins i dag. Og man ved, det er hårde tider for FIFA, når man tager coins i Rivals Rewards, fordi at der ikke er nogen special gold i packs længere, undtagen, ja, et lidt skræmmende dårligt Team of the Week. En Sterling, en Rashford, men ikke noget, vi er interesseret i. Så Joe, det er tid. 4 pakker liggende. Jeg er vant til, der er mere, men vi tager det. De her 100 pakker, jeg forventer ikke det store i dem. Nu var der ikke et special kort for det. Jeg forventer ikke en walkout, og vi får det heller ikke. Jeg tror virkelig, vi skulle have nyt sidste uges top 100 rewards, og vores egne rewards, jeres rewards. Jeg håber, I nåede dem i sidste uge. For der fik man ikke 83 som det bedste. Der fik du fik 93 som det bedste, med 6 special kort liggende bagved. Det gør du altså ikke længere. Jesus Christ, mand. Så jeg tænker, vi stepper lidt op her. Lige sætter tempoet lidt op, og så ser, kan vi hive noget hjem nu? Der er walk-up bag. Det er slut. FIFA er slut. Vi får dog en inform, men han er ikke walk-up, så tvivler på, at han er god. Dunk, han er 81, han ikke? Dunk er altså en undervurderet forsvarsspiller, okay? Han er simpelthen et monster, ham her. Han er ikke så hurtig, som man godt kan se, men ellers, Dunk, fantastisk forsvarsspiller. Kan han bruge ham til Foot Live? Det har jeg faktisk min tvivl om. Jeg ved godt, det lyder vanvittigt, men det tror jeg ikke, han kan bruge ham til noget. I don't know. Ellers noget, en klassisk dust, altid lækkert. Ellers virkelig ikke det hele store. Jeg må indrømme, det var så sjovt open packs, når den bare stod på. Walkout for days, special code for days, men vi kan ikke have det, som vi vil have det hele året. Og med hele året, så mener jeg fra maj. Vi havde det faktisk fra maj til august, men nu er vi tilbage dertil. Jeg kan huske tiderne i april, marts måned, hvor jeg åbnede top 100 rewards, hvor jeg ikke fik eneste walkout. Det er så tilbage nu. Det er godt, vi har en Team of the Season pakke. Hvis det var en inform pakke, så havde I ikke set den her video. Vi laver den kun for playfixene og for den sidste Team of the Season pakke. Alt det imellem, jeg ved ikke, hvad jeg skal sige til det, for at være helt ærlig. Men forhåbentlig så ved jeg, hvad jeg skal sige til den sidste pakke. Forhåbentlig så skal jeg sige, oh my god, hvor var det vanvittigt. Eller, ja, det er jo det, jeg håber, jeg skal sige. Om det sker, det ved jeg ikke. Vi har 5 gode ligaer på spil her. Vi har fællesskabet, Premier League, Bundesliga, La Liga, Serie A og Ligue 1. Det er 6 ligaer. Jeg kan ikke tælle. Lad os trykke, og lad os forhåbentlig se en banger spiller. Hvornår har vi sidst fået en banger spiller sådan i top 100 rewards?
Det skal bare ikke være en målmand. Det skal ikke være Italien eller Tyskland. Eller en... Jeg sagde, det ikke skulle være en målmand. Det er bare altid en målmand. Det er bare altid. Hvornår har vi ikke fået en målmand? Jeg ved det ikke. Og der ligger sikkert 4 målmænd på stribe hernede. Ligger lige Benitez, ligger lige en trap, ligger lige en sommer, ligger lige en oplagt, ligger lige en alt. Alle ligger der, et og sådan. Man drømmer selvfølgelig stadig om en Kai Havertz, eller en Lacazette, eller et eller andet, men sker det? Mm, der var trap, der var Donnarumma, der var Sidigu. Altså, jeg havde ret i den der med målmændene. Det var kun 3 på stribe, men altså, kunne lige så godt lige have lagt Sidigu ind efter, så havde det været 4 på stribe. Lala er dog fint, Laporte er okay. 3 under 90. Det er det top 100, det er blevet til. De burde lave en special pakke, der hedder Team of the Season. Uden målmand, så vil det rent faktisk være en god pakke med al sandsynlighed. Alisson går dog rent faktisk for noget, så hvis du vil have en målmand, så vil du gerne have Alisson. Laporte, Lala, det er ikke de værste kort, men det er bare den der sådan, det er bare målmand hele tiden, der kommer frem. Men det kan vi ikke rigtig gøre noget ved nu. Jeg håber, at det bliver bedre på den næste account, vi er inde på. Og så er det blevet tid til Carl Emils top 100 rewards. En ung gut fra AGF, der selvfølgelig håber at gøre det godt i Foot Life kvalen, blev nummer 24 i verden. Og lad os se, om vi kan hjælpe ham med nogle gode rewards, så de her, eller så den her Foot Life kval kan blive lidt nemmere for ham. Der er 5 player picks at vælge imellem. Lad os hoppe ud i det, og lad os se, om vi kan få en banger spille. Jeg ved ikke, om det bliver sidste top 100 rewards, vi kommer til at åbne. Så vil man gerne lukke rimelig godt af, tænker jeg. Men ja, vi starter med en 92 Fabian, og desværre meget, meget standard, meget basic. Lad os se, om vi ikke... Snakke hæve standarden, så det bliver lidt vand... Nej, okay. Parejo gider vi ikke bruge for meget tid på. Vi går hen til den sidste spiller, så bliver vi kan trick systemet på en eller anden måde. Ja, det kan vi ikke. Jeg ved ikke, hvad jeg skal sige. Player picks, det er lidt ned ad bakke. Det er lidt hårde tider. Vi ser ikke nogen Messi, Ronaldo, Mbappe, Neymar osv. mere. Vi ser, sådan Thiago er meget, meget standard. Men vi er ikke engang over 93 endnu. Det er ikke specielt godt. Lad os se, hvad det sidste player pick vi får bliver. En Laporte, det er egentlig ikke slemt. Alt i alt vil jeg ikke prøve at hype de her playpick op til noget, de ikke var. Det var virkelig ikke specielt kønt. Men 1 million coins, det er udmærket. Han går ind for content, det kan jeg nu godt lide. Det betyder, at der er untradable 125k pakker. Hvor fornuftigt det er, kan måske diskuteres, når man tænker på, at man ikke kan pakke special kort længere. Undtagen det timer du ikke derude, men det er ikke vanvittigt. Er hans hold vanvittigt? Ej, okay, det er forholdsvis fint. Han har 1 mil liggende. Hvad kunne han bruge det på? Ja, det ved jeg da næsten ikke. Det var sat med noget hold. Nå. Han vil sikkert gerne have en Team of the Season Neymar. Det vil jeg vil anbefale ham i hvert fald, han er ret god. Så lad os se, om vi kan hjælpe ham på vej. Masser 100k pakker, hvor vi nok ikke kommer til at få det store, fordi der som sagt ikke er special korte packs. Starter i hvert fald på ikke at få en walkout, så nu skal man sidde og gætte på sådan, hvem skal man gætte? Viviano 83. Det er helt mærkeligt, man skal sidde og gætte på sådan nogle spillere lige pludselig. Det er jeg slet ikke vant til. Men det vil da ikke skade at pakke normal Neymar, normal Messi, normal Ronaldo. Men det vil heller ikke skade bare at få en walkout, og det er sådan ret svært lige nu, hvilket er vildt at tænke på. Kæba! Jeg fik den! Ja, okay, der kan man bare se, det er sjældent, jeg får den der målmand, når jeg gætter, men jeg fik den i dag! Kom nu! Jeg plejer ellers altid at sige Reina, faktisk. Nu har vi tilbage 200k pakker, hvor det indholdet det kan sælges, vi så ikke fået Walker endnu. Det får vi så her, og så på 225, hvor det så ikke kan sælges. Ja, hvad siger vi? Tyskland, målmand, Neuer, og jeg caller den igen. Det kunne lige så godt have været til at stikken, men det er Manuel Neuer. 90 rated, det skader ikke at få. Dansen der, den skader ret meget. Lad os bare skippe den hurtigst muligt. Ikke helt dumt, men Manuel Neuer. 90 rated, det tager vi. Jeg ved ikke, om det er det godt. Måske ikke. Men vi har ikke fået så meget godt, så lad os nu bare nyde det, mens det endelig er der. Om det er godt eller ej, det ved jeg ikke, men det er ikke katastrofalt. Resten af packsene har været katastrofale. Player packs, okay, det var ikke katastrofalt. Det var heller ikke godt. Den sidste 100k pakke er heller ikke god. Det er ikke walkout, så det vil sige en walkout i 4. Skræmmende Quadrado, hey. Hold nu op. Masser af spillere til klubben i det mindste, men ja, ikke rigtig så mange gode. Desværre en enkelt 90 rated, men ellers var der ikke noget. Altså, man kan hive nogen af dem her. Det kan ikke sælges. Så det, ja, jeg kunne ikke se, hvorfor han ikke skulle få noget godt nu. Okay. Han får en inform. Yay. For Polen ved man jo bare, han er vanvittig. Han har fået sådan en bro. En bros. Hvordan man nu siger det. Han har fået en bro. 75 rated højre bak. Wow. Se. Gødt kort. Et på 84 rated. Nej, de kan ikke sælges, det er rigtigt. Og ja, så er det tid til den sidste 125k pakke, hvor der heller ikke er en walkout. Jeg ved ikke, hvad jeg skal sige. Det er simpelthen for komisk. Nå, okay, jeg tror i hvert fald, at jeg kan love en ting, at hvis jeg åbner top 100 rewards igen i løbet af FIFA 19, 19, ikke 20, men FIFA 19, hvor de der pakker her, indholdet betyder ikke det store, undtagen den store pakke. Hvis jeg åbner flere, så tror jeg, jeg skal satse på at få sådan 4, måske 3-4 top 100 rewards, og så
skipper vi bare 125 og 100 kopakker, fordi det er som om, der ikke rigtig er noget i dem. Hej, kan I fornemme det? Hvad med 400 kopakker? 225. Vi har fået Neuer som den eneste walkout. Det er faktisk ret imponerende. Men jeg kan ikke love, at der kommer flere top 100 rewards. Det kan det være, at det er det sidste. Så smid like, hvis I gerne vil se flere top 100 rewards i år, hvor vi så vel og mærket lige måske stepper gamet lidt op, og så kun kører blå, eller jeg ved ikke engang, om der kunne kommer flere Team of the Season pakker. Det håber jeg. Ellers så er det her den sidste Team of the Season pakke. Jeg skal åbne hele FIFA 19, og det håber jeg jo ikke er tilfældet. Men lad os se, hvis vi slutter af på Messi eller Ronaldo, så er det også ganske udmærket. Neymar, Mbappe, der er så mange gode kort. Det er lang tid siden, vi har fået en banger. Skal det være nu? Oj, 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 nej. Men han er højre vinger, han ikke? Han er højre. Oh my god, jeg tror, han sender for hårdt. Jeg var 100% sikker. Det er fordi, jeg har fået Messi to gange, men der er det aldrig nogensinde ham, der kom frem. Der har det været Ronaldo, der kom frem. Så jeg var bare 100% sikker på, at han var sender for hårdt. Han er højre vinger, han ikke? Jeg bliver nødt til at tjekke det nu. Jo, det er han. Super, fedt. Nå, akavet, men vi får en argentiner, og så er det selvfølgelig ikke Messi, selvfølgelig så... Di Maria, nej, det er ikke det, vi gider se. Det er ikke målmand, det kan vi så ved. Come on, Angel, kunne du ikke have været Messi? Kan der være så længe Kai Havertz? Er det det, kan vi, nej, ikke så mange målmand, det kan jeg godt lide at se, jeg tror faktisk, der er kun to, wow. Han har faktisk formået at få en godkendt top 100 pakke, hvad? Tovan, Ndombele, Chiesa, Fabian... Allerel, men ellers så Fernandinho, Zapata og en Di Maria til slutdag med. Det er ganske udmærket. Jeg vil så også sige, at han havde fået intet i packsene op til. Player picks? Nope. Packs? Nope. Han er da mindst fortjent en forholdsvis god top 100 pakke, og det er en af de bedre, jeg har set. Det var bedre, end vi fik for Joe. Men det er bare ikke helt med til Ronaldo i samme pakke, som det var for et par måneder siden. Eller en måned siden. Eller hvornår det var. Jeg kan ikke huske det. To? Jeg ved det faktisk ikke. Det var godt, og det var gode tider. Og Team of the Season har også været gode tider. Jeg ved ikke, om det er slut nu. Det finder vi nok ud af. Hvis det her det var sidste gang, så vil jeg sige, at jeg har nyt at gøre det. Jeg synes, det har været fedt. Og jeg glæder mig til at åbne flere top 100 rewards i FIFA 20. For hvis det er bare Team of the Week, så gider jeg ikke køre det i FIFA 19. Men ja, hvis du vil se en til top 100 rewards, hvis det er... Team of the Season i rewards. Smid et kæmpe så like på videoen. Subscribe på kanalen, hvis du er ny. Husk selvfølgelig at tjekke alle linksene ud i beskrivelsen til både Carl Emil og til Joe. Og ja, ellers er det allerede fra. Vi ses næste gang. Hej hej.